Lisa Karin Stoltfuld. Tilladt at klappe af dem her. Det er en af de batterier, vi har set her, både til Store Hestedag og til Roskilde Dyrskue i rigtig, rigtig mange år. Det er gavlen rytter. Der er dog indimellem nye heste med også. Men så længe I kan se, at det går stille og roligt, så bare hold en gang imellem, når I ser noget flot. Og læg mærke til de her sorte liste, fordi jeg synes altid, at jeg kan mærke de lister rundt derude. Man kan ikke høre med det der morskæg, når de lister rundt på ringen. Når jeg er noget meget spændt, står disse heste, og det er langt fortsat. Det er jo en af de klassiske europæiske hesteracer, som vi stadigvæk kan se at leve med live, selvom vi også kan se de modellerne, der er Christian Bugea, som jo også red på en stolt Lisa. Resten har været så tæt på, som det kan være, næsten at uddø, og alligevel har der altså været kræfter og ildsjæle, der har lykkedes med at få en avl op at køre, så vi nu findes i et ret stort antal verden over. Og specielt er der ret mange i USA.
været manegen her, så vi vil efterhånden give overskud til jer. Tak for det.